Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg vil tale lidt om de her Miss Nella badebomber, som vi har på hjemmesiden. Jeg har fået rigtig mange spørgsmål omkring, hvad det er, vi synes, der er så smart ved at have dem. Hvorfor det er, vi kan anbefale dem. Og det vil jeg prøve at afklare nu her i en kort video. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om dem. Det er jo små badebomber, så det er nogle små runde kugler i forskellige farver. Den findes i en, den hedder Rainbow Fizz, hvor der er 6 forskellige i, og Fizzylicious, som er med 3 forskellige i. Badebomberne er dækket af sådan en film, en beskyttelsesfilm, som skal fjernes, inden man bruger dem. Og så smider man dem faktisk ned i det varme vand, badevandet, inden man hopper i og nyder sit bad. Grunden til, at vi synes, de her er så smarte, det er fordi, vi har jo selv en lille superfan herhjemme. Eller ikke hjemme hos mig, min niece Bella Nora, hjemme hos Almina. Hun elsker de her. De kan faktisk redde en hver dårlig dag. De kan redde et hvert lille anti-badedags humør. Og hun er helt vild med de her. De er parfumefri eller duftfri. De er sulfatfri, hvilket er en rigtig stor fordel, netop fordi sulfat kan udtørre huden rigtig, rigtig meget, og det gør de her ikke. De efterlader ikke noget farve eller produkt på barnets hud heller, og det hele det opløses simpelthen og skylles ud med badevandet. Man skal selvfølgelig lige rense badekarret, hvis der sidder lidt, men det er ikke noget, der kommer til at sidde og være skadeligt på huden. De er veganske, og så er de faktisk også uden parabener. Og det er det, altså, vi synes jo, de er vildt smarte. Vi kan klart anbefale dem. Enhver, der har børn, ved, at badetid er bare ikke altid det sjoveste i hele verden. Specielt hvis man har været i institution, og man er lidt halvtræt, så kan det nogle gange godt være en kamp for os at få vores børn i bad. Og der kan sådan en badebombe faktisk være med til at lokke. Det er en super fed parenting hack, lige at have sådan en lille ting, man kan lokke med, og så lige pludselig så er det bare vildt skægt at gå i bad, og det er sjovt, og det er hyggeligt. Og hvorfor skulle det ikke være det? Så dem kan vi helt klart anbefale. Der er jo til nogle bade. Nogle børn elsker dem og bruger dem altid, og nogen, sådan en som min Annabella, det er bare en gang imellem, hun har lyst til, at det skal være lidt ekstra sjovt, og så får hun lov til det. Men ja, helt klart anbefalesværdige. De er også rigtig gode, en god gaveidé. De fleste synes, at det er helt vildt skægt at få, og så er de jo super pæne også. Så jeg håber, jeg har fået svar på, hvorfor det er, vi synes, de er så smarte, og hvordan det er, I bruger dem. Og ellers så skriver I bare til os på kundeservice@ellersklædeskab.dk, og så vil vi svare på alle jeres spørgsmål, hvis I har flere af dem.